har gode energi, kan jeg føle. Jeg har et par spørgsmål til jer. Jeg vil godt lige høre jer. Hey, kom nu for at feste og gør jeres bedste. Så tag jer og sig, oh yeah. Oh yeah. Det var godt at høre. Hey, kom nu for at danse og kan ikke stanse. Så tag jer og sig, alright. Alright. I alt for vildt. Man kan se, at jeg har money. Har en guldkæde med et kassettebånd i. Fingre ringe med arme af tyster. Mosel er navnet, som jeg lystrer. Bevæger mig hurtigt, uden at blive træt. Fordi fast food er min livret. Hvem er I? Det vil være federe, hvis jeg også ved, hvad det er, I hedder. Sig jeres navne. Sig jeres navne. Okay, okay, tak for svar. Lad mig høre, hvilken by I er fra. Hvor I fra? Aha, aha. Nu spørger jeg alle, hver en gæst. Hvilken mad er egentlig bedst? Burger eller pizza? Lad os lige prøve at lave en test. Er burger det, du bedst kan lide? Så tag og giv et lille skrig. Er pizza det, du bedst kan lide? Så tag og giv et lille skrig. Det betyder, at I skal smide jeres hænder i vejret fra side til side. Vift jeres hænder, vift jeres arme. Lad mig høre jer alle larme. Jeg er født i vandmandens tegn, så jeg er doven som goblerne nede ved kajen. Ligner fedt og guf i en hængekøj, bortset fra jeg har kvaksengetøj. Vasker mig egentlig kun, når jeg gider. Gider det næsten kun ved højtider. Men skoen er pæne, min negle børste og sæbe. Holder du så vane, at man kan hakke salat ud på dem. Og det vil smage dejligt, lige til en elite smiley. Jeg er en sand hædersmand, finder glæder alle steder i dette land. Men denne lokation har jeg mest kær. Det er hele turen værd at møde jer. For pigerne her er langt fra skuffende. Tværtimod i jer velduftende. Er det reaktioner eller naf naf? Kom op bagefter, få min autograf. Ring den af kalveskin, fyldt med at vise udklip om mor selv. Ligger frit fremme, så I med det samme kan se jer helt speciel. Yeah. Kløb dem lidt på ryggen. Og kløb dem her. Kløb dem der. Kløb dem lidt mere. Magisk, mytisk, mageløs. Magisk, mytisk, mageløs.